Goddag YouTube, og velkommen til. I dag har jeg tænkt mig, eller her til aften, nok nærmere, da den er 17.49, og så har jeg tænkt mig at tage mig lidt af det træ, der står lige herude rundt om hjørnet her. I kan ikke se det herfra. Men jeg kan åbne døren, så ved jeg ikke, om I får solen lige i øjnene. Og I kan stadig ikke se det. Men det står lige faktisk lige her bagved. Vi flytter lige lidt. Det træ der har jeg tænkt mig at gøre noget ved, fordi det er begyndt at fylde for meget. Så det vil jeg beskære. Så vi skal over til naboen, så skal vi hente en trailer, og jeg har tænkt mig at give min havetravler til netop til formålet. Klokken den er ved at være mørk. Ej, det er den så ikke. Den er bare ved at være mange, som sagt før. Så solen er altså ved at gå. Nej. Så jeg tager lige havetraktoren, så ruller jeg lige over til naboen, og så får vi fikset det træ der. Jeg har fundet nogle redskaber. Vil I se dem? Det kan jeg se på jer, det vil I gerne. Jeg har fundet en ordentlig grensaks, en sav og en lille grensaks. Så lad os komme i gang. Dog. Her kommer et stykke havetravler. Ja, mosselmåsen kalder de ham også ude i byen. Jo, jeg har hørt om det før. Kan I flytte jer myg? Så ruller vi op til naboen! Yeah! Så er det godt, man er stærk. Nu gør man lige sådan her. Sådan der. Det er godt med naboer, hvor man kan lov at låne tingene af. Det kan vi godt lide. Det er dejligt. Vi tager lige på den af. Så er det lidt andet sted bare dømt timelap, ikke? Jeg er spændt på at se, hvor lang tid det vil tage om at komme igennem. Jeg forventer ikke, det bliver nemt. Jeg fik lige en tovlig idé. Jeg har den bare i netsat. Jeg ved så ikke lige, om vi fortsætter den her video her i morgen. Fordi de skal jo alle sammen lige lades op, fordi det er sådan nogle gammeldags batterier. Så det er ikke sådan noget lithium, der bare kan stå udenfor i kulde og ikke rigtig miste noget batteri. Så vi fortsætter lige lidt med saven. Og det tror jeg vist bare, det var det. Nu er jeg træt i armene. Det gjorde ondt. Eller det gjorde ikke ondt, jeg var bare træt i træerne. Vi har lige et træ mere, vi gerne vil prøve os med. Som også er det, vi træ. Og det står lige herover. Så vi tager lige og flytter jer lidt og får en anden vinkel på det. Og håber, der er lys nok til, at det kan lade sig gøre. Vi smutter derover. Kom. Grunden til, at jeg gerne vil have det der fjernet, det var på grund af, at det var et pæretræ. Eller jeg troede, det var et pæretræ. Men det har så vist sig at være et æbletræ, så gider jeg da ikke have det. Det er jo klart. Når man går og tror, det er én ting, og noget helt andet, så gider man det ikke. Det giver man det ikke. Så derovre, der har vi et fedt træ, det skal vi have klippet. Og den bedte, hun får lov til at hjælpe. Yeah! Det var så mig. Fælde lidt træ. Det er endt med at blive til den mængde her, jeg har ombord på traileren. Så var en omgang. Og manuelt fokus, så er det bare ved at totalt sløret hele vejen igennem. Yes, super godt. Nå. Det er så åbenbart en meget fælde 2-3 i meget sløret udgave. Den havde jeg ikke tænkt over. Simpelthen så frustrerende engang imellem. Husk, autofokus, manuel fokus, det er vigtigt. Ellers så bliver sådan noget sløret noget. Jeg hjælper også lidt. Ja, hun klipper også i nogle grene. Hun var bare helt vildt fantastisk.
Aldrig har jeg oplevet noget fantastisk barn før. På den måde. Har du lukket den der saks der? Børn, fingre og muskler, det er ikke noget, der eksisterer. Ja, prøv at se her. Ja. Ja, ja. Ja, det er ikke. Det er god barn. Krammer. Er du sikker på, at du vil have sådan en? Godt. Ja. Det blev ikke til mere for denne gang, og højst sandsynligt meget sløret udgave, så det er jeg lidt ked af. Øv. Det er der ikke nok noget ved. Vi må prøve at se, om vi gør det bedre næste gang. Kryds fingre for det. Så skal vi have fundet den der... Den har jeg simpelthen ikke engang på mig. Jo, den var der. See you, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Moin.